Det bedste, jeg tager med mig herfra, det er helt klart den evne til at sætte sig ind i svære og komplekse emner hurtigt og selvstændigt. Altså, hvis jeg selv kunne vælge, så ville jeg gerne arbejde inden for noget sundhedsteknologi måske, eller med et miljømæssigt aspekt. Jeg skal arbejde med immateriel ret, særligt patenter, som er rigtig spændende, fordi jeg skal være med til at beskytte virksomheders kerneområder og deres forretning, således at de kan sælge det produkt, som de har udtænkt og produceret. Og der er jo rigtig mange virksomheder om os færdiguddannede, så det er dejligt at have den sikkerhed og den garanti for, at der er noget, der passer og noget, jeg synes er spændende. Den ultimative drøm, det er at være med til at patentere et fantastisk produkt. Der er rigtig mange muligheder for at simpelthen helt selv have medbestemmelse på, hvad det er, jeg rigtig gerne vil.